Ja, hey du der. Mig? Hvorfor er det, du hænger sådan med mulen? Det er fordi, jeg får gæster. Og jeg skal lave salat. Prøv lige at se, hvor meget arbejde der er her. Jeg skal jo skære sindssygt meget salat til folk. Jeg ønsker, der var en nemmere måde. Der er en nemmere måde. Du har brug for lort fra internet. Oh. Mange tak, Lort Fyndtid, mand. Det vækkede mig i hvert fald. Så hvad er det så for noget, du har givet mig? Hvad ender mine lidelser? Hvem kan lide at skære salat? Hvad har du givet mig? Det her er en skål. Hold op, den er lille. Så det her er en vegetable cutter. Så essentielt er det her en lille skål, hvor der inde i skålen er der en kniv. Det var bedre. Der er en lille kniv her. Verdens mindst skarpe kniv i verdenen. Jeg tror ikke engang, den er. Ej, kolder du? Den kan ikke... Altså, det her det er verdens mest skarpe kniv nogensinde, men jeg kan sidde og gøre sådan her på min hår, og den tager altså ikke noget som helst af. Så det... Vi har tre sløveknive. Vi har en skål. Og vi har den her. Og den her, den skulle så have sådan en, som man kan... Og så skulle man så kunne, du ved, snitte sin salat ved at gøre sådan der. Det lyder som en rigtig god idé. Lad os lige vaske den hurtigt, fordi altså, nu har jeg lige siddet og gør den ulækker og sådan noget. Så. Lad os lige vaske. Så nu har vi renset de her to her, så vi smikker dem sammen. Og så skal vi have noget salat, og nu kommer det rigtig ironiske. Vi skal skære salaten. Okay. Så den her salat her, vi tager og... Det eneste problem er, hvis du gør det sådan der, så giver det ikke nogen mening, så finder man aldrig ud af den. Ved du hvad? Vi gør det på den hardcore måde. Det her vil du normalt ikke tage. Du vil normalt ikke tid bare du vil tage et par blade af, vel? Du vil normalt snitte det, men så har du ligesom allerede skært det til salat i forvejen nærmest. Så vi tager sådan et blad her. Hold op, den kan have meget i sig, mand. Prøv lige at se. Et salatblad. Wow, hold da op, mand. Tidsbesparelse, der vil noget. Så jeg ser. Lad os lave noget salat. Ja, vi giver den alle gode chancer for at være god, den her. Og for at være ærlig, da jeg bestilte den her, ikke? Jeg troede ærligt talt, den her var noget større, men du ved. Også da jeg fik den, tænkte jeg, wow, den er faktisk ret stor. Og så er det bare sådan et halvdelen af det bare bubble wrap. Altså, i det mindste er det ikke gået i stykker. Are you ready? Okay, den virker ikke, men... lækkert, vil I have noget salat? Det ligner pesto med guacamole. Smager det godt? Hvor er det mega... Det er bare sådan, det er ikke det, man forventer, når man hører salat. Okay, skal vi prøve igen, hvor jeg ikke går så meget amok? Fordi det der, det... Det er lidt kedeligt, det her salat her. Ej! Hvis du er gæst i mit hjem, så får du sådan en salat her. Okay, lad os nu sige, at vores gæster har været nogle virkelig artige børn. Så ved du hvad, vi vil selvfølgelig lave en luksussalat til dem. Vi vil ikke bare lave en salat med kun blade. Det kunne vi jo se, du ved, sådan en ren icebergsalat. Det klarer den jo faktisk. Imponerende godt, faktisk. Men hvad nu, hvis vi vil forkæle vores gæster en lille smule, ikke? Du ved, vores gæster, det er altså ikke bare, du ved, det er altså ikke godt nok, du ved. De skal have lidt mere, ikke? Så de skal have lidt peberfrugt i deres salat. Så vi snitter lige sådan en lækker skive peberfrugt der. Så let! Ja, måske. Men hvad, måske skal vores gæster have lidt mere peberfrugt. Sådan der. Masser af peberfrugt til vores gæster. De skal have noget peberfrugt. De skal have noget gulerod med skrald, fordi... Det ved jeg ikke hvorfor, men det skal de bare. Altså. Du har betalt for hele gulerod. Ja, jeg har betalt for gulerod. Jeg har betalt for hele gulerod. Du ved, der er vitaminer i skralden, du ved. Sådan der. Sådan der. Nej, ved du hvad? Jeg var ved at begynde at skære de mindre skiver. Nope, dem bliver i helt skive. Og så tager vi... lad os tage sådan et halvt blad. Det er en luksussalat, det der. Det er en luksussalat. Ved du hvad? Hvis I var på en restaurant, ikke? Og I blev serveret den her salat, så havde det været, fordi Gordon Ramsay havde tilberedt den til jer.
Og så var det selvfølgelig, skal vi lige huske at season it. Så skulle vi faktisk have noget salt og peber på den, men det vælger vi ikke at gøre. Godt, vi fylder den lidt godt op, for det skal være en fin salat. Så det er sådan en lille, fin, lækker salat, ikke? Ja, det er din madpakker, I guess. Jeg kan ikke lukke den! Sådan der, du kan. Godt! Er vi klar til at se den perfekte salat? Jeg har ikke nogen forventninger om, hvordan det virker, men lad os prøve. Oh. jeg tror ikke rigtig, den kan. Hvad er den sidder fast i overhovedet? Er det jeg tror måske, at gulderoden er lidt hardcore til den. Lad os lige give den lidt en jordisk chance. Okay, det er også en hård gulerod. Så note til mig selv. En helt gulerod med skrald og det hele lort. Det virker ikke. Men hvis vi skærer lidt nogle pinde. Du er det så? Åh, oh, måske skal jeg lige skære den her. Det er næsten mere besværligt. Det er bare at skære det hele selv. Ja, jeg kunne også bare skåre det i hånden. Jeg havde nok lavet den længe inden, men du ved, det er jo vigtigt. Det er nemt, ikke? Ja, den havde bare lidt svært ved at starte op, du ved, men så kom den sgu. Hvor mange gange kører den lige rundt hver gang, og det samme står bare derovre ved at dø af grin. Ej, det ligner opkast. Godt. Hold da op, mand. Chef Ramsay her, mine damer og herren. Det er stadigvæk lige så stort, som vi lagde den i. Og jeg kan godt lide, hvordan halvdelen af det er blevet rigtig godt knust, men så er der rigtig meget af det, der overhovedet ikke er blevet knust i den. Skal vi give den et ekstra? Right, guys. Hvem siger, at vores gæster ikke er kaniner? Kan jeg have noget kaninfoder? Ja! Så er der kaninfoder! Altså, det her, det ligner noget. Du kunne lige bruge det sådan en chutney eller sådan noget der. Det ligner faktisk sådan noget chutney noget. Bon appetit. Nej. Hvis jeg var din gæst, og du serverede mig det her, så vil jeg spørge, hvorfor fanden har du proppet det i en blender? Og det er lige præcis, hvad det her er. Det er en blender. Så er det sådan, altså. Så hvis nu du gerne vil gøre det, så kan du også bare proppe det i en normal blender. Fungerer den her? Ja, det gør den faktisk. Giver den mening? Nej. Det er mere. Hvor mange snurrer ikke lige rundt? En del gange faktisk. Beyblade! Sammy sidder altså. Jeg skal bare se Sammy bag kameraet, hun sidder bare der. Bare, læg. Du skal komme og kende den der Beyblade. Ja. Er det her lort fra internettet, om det fucking er? Er det her noget, jeg kan anbefale? Nej. Hvis du gerne vil blende din mad, prop det i en blender. Det er meget effektivt. Hvis du derimod gerne vil gøre lidt mere sådan easy salat, så køb en foodprocessor i stedet for. De er som regel lavet til at lave sådan, du ved, salat frem for, hvor det her, det er bare kaninfoder. Det er altså, til gengæld, hvis du har en kanin, ikke? Det er allerede gjort det. Selvom kaniner vil vist rigtig gerne have lov til at bide i det selv. Så det er faktisk heller ikke engang særlig godt til en kanin. Hvad er det så godt til det her? Hvem er det her godt til? Who wants this? Veganske babyer, I guess. Veganske babyer? Ej, jeg er en vegansk baby. Ingen animalske produkter er i mig. Jeg er bogstaveligt talt lavet ud af salat. Så sådan lidt like, så må jeg præsentere vores nye baby. Vores baby er utæt.
Jeg vil sige rigtig mange tak for det meget som med den her video er. Hvis der er andet lort på internet, I gerne vil se mig prøve derude, så læg med glæde en kommentar til det, så kan det være, at jeg prøver at købe det til en anden og god omgang lort på internet. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at se med, og ja, se jer.